Jamen, vi skal til at lave en kølerindstilling af mikroskop, og vi bruger vejledningen til det, og man kan sige, at princippet er gældende for de fleste mikroskoper. Vi starter med at tænde mikroskopet. Det her er tændt, og så indstiller man kondenserblinden. Kondenserblinden, det er den her revolver, vi ser her, og den skal indstilles på H. Se her. Sådan der. Så det er kondenserblinden. Vælg det ønskede objektiv. Jeg tager en 40. Så skal lysstyrken reguleres. Det er sådan lidt, hvad man nu synes. Det gør noget på aperturblinden. Det er den her. Og der skal stilles skarpt på præparatet. Sådan der. Må jeg prøve? Sådan der. Mål på pilafstand og indstille den aflæste værdi på polarerne. Det gør man så her. Frem og tilbage. Men de er meget tætte, så det er sådan, som det skal være. Så kan man korrigere for forskellige syn, hvis det er, man har det. Man starter med at lukke venstre øje og kigge ned i højre, og så stille skarpt. Og derefter lukker du højre øje og kigger ind i venstre, og så frem den er uskarp, kan man dreje på polaret og stille ind. Så skal lysfeltblinden lukkes så meget, at den kan ses i lysfeltet. Og det er den her. Den lukker jeg næsten helt, så kan jeg se, så kommer der en lille cirkel, eller en formørkning. Bevæg kondenseren helt i top. Det her det er kondenserskruen. Den regulerer den her. Den skruer jeg helt op. Så skal billedet det skal centreres. Og hvis præparatet faktisk ikke er der. Og det er nemmest, hvis præparatet ikke er på. Man centrerer ved hjælp af centrerskruerne, der sidder her. Og det er lige med at få det mængdeleder rundt. Det kan godt være lidt svært, men det kommer. Og så skal kondenserhøjden indstilles således, at lysfeltblindens kant bliver skarp. Man kan se det lidt i farverne, som man kører. Denne kant er uskarp. Denne kant er skarp. Lysfeltblinden åbnes nu så meget, at det netop forsvinder ud af lysfeltet. Så du har en helt rund ring fyldt med lys. Og det er så også derfor, man centrerer det. Det ene okular fjernes. Og aperturblinden, den her, indstilles således, at blinden dækker cirka den yderste tredjedel af lysfeltet. Det er mange gange lidt svært at vurdere, men cirka 2, lidt over, plejer det at være. Og så monterer vi okularet, og mikroskopet er klar til lysfeltmikroskopi.